Ja, jeg skal jo lige fortælle lidt om mit arbejde med temaopgaven om skarvbestanden i Danmark fra 1980 til 1992. Og ja, jeg har startet med at lave mig et lille punktplot over de her data fra tabel 1. Det ser sådan her ud. Og ja, altså man kan sige, det, der sker jo det, at antallet af skarvreder er steget i perioden. Der er vist tale om knap en 17-dobling af antallet af reder. Man kan også lige bemærke, at der er tale om konstant stigning i hele perioden. Der er stigning fra hver observation til den næste. Og det ligner umiddelbart meget godt eksponentiel vækst. Så har jeg jo har jeg så lavet eksponentiel regression på data og fået lavet en fin lille funktionsforskrift, som hedder y er lige med 2307,91 gange 1,26007 opløftet i x'te. Og skal jeg lige se en gang. Ja, jo, så skulle jeg tegne grafen ind i et nyt vindue, det har så gjort hernede. Og så skulle jeg bestemme hastigheden med hvilken bestanden vokser i 2 år. Der har jeg så valgt, jeg har først lige defineret funktionen i Inspire, og så har jeg så valgt at undersøge 2 selvvalgte år, nemlig dels mit fødselsår, som er 1984, og dels det år Danmark vandt EM i fodbold, som er 1992. Og det kan man gøre på forskellige måder, men jeg har valgt at differentiere funktionen først, og så bare bruge den afledede funktion, altså indsætte de 2 årstal, eller finde funktionsværdierne svarende til de 2 årstal. Så det er jo så henholdsvis 4 og 12 år efter år 1980. Og der får jeg så, at skarvbestandens vækst om året målt i antal skarvreder af den her regressionsmodel kan forudsiges til i 1984 at være 1345 reder om året, og i 92 at være 8548 reder om året. Så der er altså tale om en ret stor stigning i væksthastigheden, hvilket jo passer fint med eksponentiel vækst. Så skal jeg blive i spørgsmål 1 bedt om at opstille en prognose for skarvbestanden i et eller andet år, og der har jeg så bare valgt i år. Og den vil så ifølge den her model, den her eksponentielle vækstmodel, ligge på omkring 60 millioner skarvreder. Og uden at vide så meget om fugle, tænker jeg, at det er et urealistisk højt tal. Det er jo så det, der ligesom er problemet med den her, med den model her, det er, at der er tale om ubegrænset vækst. Når vi taler om eksponentiel vækst, så er der ikke nogen grænser for væksten. Den fortsætter bare opad, og det giver et urealistisk billede af virkeligheden. Så vi hopper videre til opgave 2, hvor vi jo så kigger på en anden model for det her med skarvbestanden, og der har vi så igen den her der har vi så et lille der er så de samme data, men hvor der så er blevet beregnet en tilvækst på, og der skal jeg så lige forklare hvordan den årlige tilvækst i skarvrederne er beregnet. Og der har man jo taget først en startværdi, nu for eksempel den første værdi her fra 1980, det er så 2791, og så året efter det så 3713, og så differencen mellem de to tal, det er så lige der 912. Det er så tilvæksten i absolutte tal. Og så har man så efterfølgende beregnet forholdet mellem de to størrelser, hvor vi så kan se, at
den relative tilvækst i procent, om man vil. Hvis man ganger det med 100, vil man få det i procent. Så altså, det er så altså tilvæksten i absolutte tal som en andel af oprindelsesværdien. Så vi kan for eksempel se, at tilvæksten i skarvreder fra 1980 til 1981 var på 33%. Og det der jo så er det interessante ved det, det er jo at se, at der jo sker en gradvis udvikling i den relative vækst. Det er sådan set det, vi prøver at undersøge lidt her i den her opgave 2. Jeg skal dog også lige forklare, hvorfor vi kan approximere den her væksthastighed, som vi kan kalde en mærke med den årlige vækst. Og der har jeg så lavet sådan en tegning, hvor vi, altså det er jo det her med, at man kan sige, når vi har sådan en eksponentiel funktion her, så det gælder jo uanset hvilken funktion vi har med at gøre, tænker jeg, men altså når der er en tilvækst i x og en tilsvarende tilvækst i y, og så kan vi så markere 2 punkter på grafen, og vi kan tilføje sådan en sekant imellem de 2 punkter, og så hældningen af den sekant, den svarer jo så til tilvæksten i y divideret med tilvæksten i x. Og det er jo sådan set, det betyder jo sådan set også, at hvis når tilvæksten i x her, den så går mod 0, hvis man forestiller sig, at det her punkt, det bevæger sig tættere på det første punkt herhen. Når det går mod 0, ja, så vil forholdet mellem delta y og delta x her jo så gå imod y-mærke. Det vil sige, at så vil sekanten her nærme sig uendelig meget at blive en tangent til grafen i det her punkt, kan man sige, for nu at sige det på den måde. Og dermed vil den have hældningen y-mærke. Altså den vil have differentialkvotienten netop i det punkt. Jeg håber, det er nogenlunde en forklaring. Så er der det her med at for at lave en brugbar model af udviklingen af skarvbestanden, så kunne vi jo så skal jeg forklare, hvorfor det er en rimelig antagelse, at den årlige vækst er proportional med antallet af reder. Og det mener jeg, den er, fordi jeg tænker, at det kræver en skarv rede, at der kan blive lagt et æg og blive udklækket i en skarv, og så eller flere. Så altså med andre ord kan man sige, at tilvæksten i skarvbestanden er afhængig af antallet af reder. Og det er svært at forestille sig en tilvækst i skarvbestanden uden en tilvækst i antallet af reder. Det vil jo kræve en stigende ynglekapacitet hos fuglene, og det er svært at forestille sig. Så skal jeg lave et og det kan man sige, så det her med, at der gælder den her proportionalitet mellem på den ene side, eller i den model her, en proportionalitet mellem antallet af reder og så den årlige tilvækst. Ja, det gør jo så, at vi kan beskrive den sammenhæng ved en differentialligningsmodel, der hedder n mærke lige med a gang n, altså en eller anden konstant gang n. Så skal jeg så lave et punktplot, som viser sammenhængen her mellem tilvæksten i n, mellem n mærke og n. Og det har jeg så gjort. Jeg har både forsøgt at gøre det ved hjælp af den her flytbare linjefunktion, som der opgaven bad om, og så har jeg også forsøgt at gøre det ved hjælp af at lave lineær regression, fordi så kunne jeg jo få en funktionsforskrift. Nej, det kunne jeg faktisk også godt ved hjælp af flytbare linjer, det får man jo. Men jeg må indrømme, jeg var lidt uklar på, om det bare var sådan rent manuelt, at jeg skulle få den til at gå igennem lige punktet 0,0, eller om der er en måde, man kan gøre det, så den låser på 0,0. Det kunne jeg i hvert fald ikke finde ud af at gøre. Men
Skal vi se. Ja, og det er så langt jeg er nået. Yes.